Der har i den sidste tid været et vis fokus på spørgsmålet, hvem og hvad var udslagsgivende for, at den danske regering med statsminister Mette Frederiksen i spidsen lukkede Danmark ned. Du har måske mange gange hørt, at hun til synlædende snakker udenom og ikke rigtig vil svare på spørgsmålet. Hun snakker om bred myndighedsgruppe og principielt, og det lader til, at de alle sammen er blevet dresseret til at sige de samme sætninger, såsom, jamen vi har lyttet til en bred gruppe af rådgivere, eller en bred myndighedsgruppe. Lad os lige høre, hvad hun har sagt. Den rådgivning og den anbefaling, vi får, som jo er fra en samlet myndighedsgruppe, det er, at vi skal minimere, øh, at, at for mange mennesker er samlet. Bemærk retorikken. Hun siger først noget og gentager nøjagtigt det samme. Men lige inden siger hun, så man kan sige. Så man kan sige, at den rådgivning, vi får fra myndighederne, det er, at vi skal minimere, at mange mennesker er samlet på et sted. De... Hør nu godt efter. Specielt ordet principielt. Altså helt principielt, så, så udtaler jeg mig ikke om den konkrete rådgivning, jeg får fra forskellige myndigheder. Og helt principielt går jeg selvfølgelig ikke ind i, hvilke ord, der falder fra, fra hvilke myndigheder. Hvilke principper hentyder Mette Frederiksen til, der ifølge hende retfærdiggør, at noget skal holdes hemmeligt? Lad os lige prøve at kigge i grundloven. Der står i paragraf 3, Den udøvende magt er hos kongen. Jeg ruller lige ned til paragraf 12. Kongen har med de i denne grundlov fastsatte indskrænkninger den højeste myndighed over alle rides anlæggende, og udøver denne gennem ministerne. Det vil sige, at kongen er en myndighed. Paragraf 13. Kongen er ansvarsfri. Det vil sige, at kongen eller dronningen kan ikke stilles til ansvar for noget som helst. Ministerne skal overholde grundloven, og i grundloven står der, at kongen er ansvarsfri. Ergo må det være andre, der overtager ansvaret. Jeg vil overlade det til dig at drage konklusioner af det, som du har hørt og set i denne video.